Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave Flores lave skråstreg. Jorden er giftig. Okay. Det er meget simpelt. Bare subscribe og like og subscribe og comment, hvis vi har en part 2. Okay, så lad os begynde! 10, 9, 8, Ikke råb. 4, 3, 2, 1. Og skal vi ikke sige sådan, at jorden sinker op? Nej, du mener stiger. Ja, stiger op. Og husk at like og subscribe. Og nu har man like og subscribe og komme, hvis I vil have en part 3 og 2 og 4. Lad os se. Okay, nice. Så jorden er ikke giftig mere. Så nu er den højere. Så man skal, Så nu skal man højt op. Altså, jeg tror en 3 meter højere i luften nu. Så ja, jeg skal bare op. Jeg er ved at falde, bro. Roskis, jeg er sådan 2 meter højere. Så I kan se, så højt der kan jeg ikke være, men ja, det er fucking sygt det her. Shit. Vi skal finde et højere sted nu. Du skal finde et nyt. Ja. Nej! 2. Jeg er safe. Jeg er ikke safe endnu. Jeg er safe! Jeg er fucking safe. Guys! Jeg tror, jeg er lige så høj som sidst. Nej, det er jeg ikke. Ja. Jorden er ikke giftig mere! 9, 8, 7. Der er 2 sekunder tilbage. Man har 3 liv, så du har 2 liv tilbage. Jeg har. Jorden er ikke giftig mere. Og 10. Jeg går så op på den her bræk her. Kan jeg gå op? Går så væk. Så går jeg op på den her. 0. Nej. Ja, vi begge to har 2 liv tilbage. Okay. Så. Ja. What? Vi har 1 liv tilbage. 10, 9, Hvad? 8. Vi sagde, at jorden er giftig. Men hvad er jorden? Jorden er ikke giftig nu. 10, 9, 8, Nu skal man altså bevæge sig. 6. Og nu. Jeg så safe, jeg så på den her, der jorden, og jeg så på den her sten. Gjorde du? Han er oppe i et træ, altså. Fucking smart. 10, Skal man så. 8. Det er dejligt. Jeg kan lige tænde her. Ja. Shit. Altså, det er så meget stressende. 7, 6, 5. Safe. That is Memphis. That's it. Så, ingen pingpunkt, det er en meget god leg. Du går
skriver jeg altså ned her. Hej. Om Klappe. Jeg prøver at hænge der. Det er for svært. Jeg kan ikke, når jeg holder det her kamera her. 4, 3, 2, 1. Ej, det er hårdt for ham. Hæng derovre. Sidste. Jeg tror sidste. Jeg vil sige sidste. Og så skal vi lave en anden aktivitet. Sidste runde. Og så laver vi den anden. Sten, saks, papir. Nej, vi... Hvem der vinder? Nej. Vi... Det er oppe på en gynge. Her. Se min salterting. Jeg kan se min skygge der. Jeg vil lige i hvert fald ned. Shit. Ja! Vi vil ikke klare den. Okay. Og nu betyder det en nær vej. Og hvad skal det være? Fangeleg. Gemmefange? Fangeleg. Fint. Hvem står? Du gør, for jeg stod sidste gang. Ja, det var fint så. Og tæller til 10. 1, 2, 3, 4. Og kom med den, hvis I kan se ham. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 der. Så hvis I ikke kan se ham, han er derovre. Det skal bare igennem her. Hej. Skal bare her. Sådan der nu. Eller mangler, hvis I ikke ved det. Så ja. Jeg får en ondt i mine ben. Jeg slår en vas op i en challenge. Der slår jeg mine ben. Jeg går næsten, og jeg stadig ondt i mine ben. Og der. Så wish me good luck. Okay. Der. Her så er det herovre. Jeg var lige ved at tage min telefon der. Okay. Allerede. Der var minutter af videoen. Ja, anyways. Lad os fange min storebror her. Og subscribe, hvis vi skal lave en livestream i morgen. Ja, livestream, det kunne være fucking griner. Jeg synes kun, vi spiller Fortnite. Hvad er det andet? Tag! Ja! Altså, jeg tror ham. Det er forkert. Det er forkert sådan noget. Jeg synes, at vi skal lave en livestream. Nå, Jylland. Jeg står. Så jeg til at sige. 1, 2,
nu. Så vælger jeg at gå herop. Er det godt? Nej, det er jeg. Okay, han kommer der. Han er så også smart. Han er så lidt smartere end mig. Men jeg går ned her. Løb med her. Jeg er lige ved at jeg går igennem vejen her. Det er med sådan en postbåd jo. Altså ikke, hvis I kender den film. Jeg kender den altså meget lidt. Hvis jeg var dig, så ville jeg sprinte. Jeg har lyst til at Så ja, vi kan lave en ny aktivitet nu. Det var sidste. Vi kan med den her aktivitet. Dåse, nej. Hej. Jeg synes, vi snart skal sådan finde ud af, hvad vi skal til livestream. Ja, hvad synes I egentlig? Fortnite, Minecraft eller hvad det er? Among Us. Among Us. Det kan være alt. Vi ses i næste video. Vi ses i næste video. Hej, Og jeg siger 3, 2, 1. Peace!